Ja. Ej, det er noget dumt. Jeg er sådan kissing igen. Er der perler på den? Ja, ikke? Kom nu, gå igen. Nej. Det er sjovt, at der er sådan. Hallo, filmer du det der? Det skal på YouTube. Så meget. Vi søger under indianer, så kommer den frem. Indianer til Indfødt dans. Kom så, Kai. Tjekkes. Kom nu, så du også. Kom nu. Far, kender I Tikkerne Sarah? Skal vi nu have den historie igen? Tikkerne Sarah, I just want back in your bed. Det er ikke hvor indianer. Se, nu, læg mærke til, nu har jeg taget piercing i. Jeg plejer at gøre. You in my arms tonight is killing me. Det er min Beyoncé-sang herovre, mand. Du er indianer. Og det her, det er faktisk meget sjovt. Du skal danse. Danse. Jeg kan vel så. Den ser ud af bukker. Den er bukker. Ja, fuck.